Tillykke, tillykke, søde, smukke, fantastiske, dejlige mor. Tillykke med dagen. Et mindre tillykke hvis også på sin plads til far. Jeg synes det er imponerende at du har formået at holde fast på den her fantastiske kvinde. På trods af din skolelærerhumor, din ekstreme snorken og den mindre højdeforskel. Jeg er rigtig ked af at jeg ikke kunne være til stede i dag. Men jeg er sikker på at I får en helt fantastisk fest. Og det er ikke mindst på grund af dig, mor. Du har en fantastisk evne til at få folk omkring dig til at føle sig rigtig godt tilpas. Og jeg har altid været enormt imponeret over den entusiasme, du lægger for dagen, ligegyldigt udfordringen. Du har den her evne til at gå ind i ting, ligegyldigt hvad det er, og give det 100%. Og det er lige meget om det er lokal radio, en national tv-serie, eller bare en super lækker familiefrokost på en varm forårssøndag. Du leverer varen hver eneste gang. Den her tilgang til udfordringer er helt sikkert noget, jeg har taget med videre i livet. Og da jeg tænkte det, der kommer jeg til at tænke over, hvad har du ellers givet mig? Hvad er nogle af de største ting, som der har formet mig, og som der gør, at jeg kan være den, som jeg er i dag? Og en anden af de ting, det er, at du er åben, mor. Du kender mig og mange af mine hemmeligheder langt bedre, end jeg regner med, men det er jeg rigtig, rigtig glad for. Du har altid troet på det bedste i folk, og du har altid givet mig utallige chancer, hvor andre ville have mistet tålmodigheden. Og den her tillid i folk, i andre mennesker, det gør, at folk omkring dig er vilde med at være sammen med dig. Og det har hjulpet mig rigtig meget, især med mit arbejde på skolehjemmet, hvor jeg skulle arbejde sammen med børn, der har haft problemer. Der har den her tilgang til forhold, det med at være åben og ærlig, givet mig et kæmpe hjælp med på vejen. Også det at være ude i verden, det at møde nye mennesker, der er det enormt vigtigt, at man kan være en god fyr, folk kan stole på en, og man kan være åben og klar til at møde nye mennesker. Og det er noget af det, som du har givet mig med videre, og det er jeg enormt taknemmelig for. Skål! Mor, du er stærk. Det er den stærkeste kvinde i mit liv. Du har den her smittende aura af grounded selvsikkerhed. Og jeg måtte indse, og det er det jeg ikke helt vildt glad for at indrømme, men du er umådelig meget klogere end jeg er. Dine meninger og holdninger har vi tit og ofte snakket om, og jeg har udviklet en ufattelig respekt for, hvor godt et menneske du er. Du har en meget simpel indstilling til de relationer, du har, og de mennesker, du omgiver dig med, at det skal behandles med respekt, men du har også forventer at blive behandlet med respekt igen. Du udfordrer dig, mor. Du har altid stillet spørgsmålstegn til mine handlinger, og det har fået mig til, du har fået mig til at argumentere for min sag og aldrig givet let op. Det at sætte spørgsmålstegn ved ting og handlinger er blevet enormt vigtigt for mig. Det er de grundlag, der gør, at folk omkring dig føler sig godt tilpas, og jeg synes også, det er et springbræt ud af en udfordring, der hedder, det at være det bedste menneske, du kan være. De her 3 ting, det føler jeg, det er nogle af de ting, som der har fyldt min værktøjskasse op, og det skal du have kæmpe stor tak for. Og så er du også ret lækker, synes jeg. Jeg er ikke helt sikker på, hvor det passer ind, men du er sgu ret sprød. Men ja, du har fyldt min værktøjskasse op, og sammen med far har I givet mig alle muligheder i livet, og det skal du have kæmpe tak for. Jeg er utroligt taknemmelig for, at den støtte, du altid har vist mig. Når det handler om rejseplaner, er jeg altid kommet med den ene mere vilde rejseplan end den anden, og du har altid givet mig skulderklap og øvet mig på den rette vej. Og den her tillid i mig og tillid i andre mennesker, jeg synes, det er enormt dejligt. Og jeg synes, det er de ting, der skubber mig videre i livet og skubber mig videre i mine forhold. Du inspirerer folk omkring dig, mor, og du inspirerer mig hver eneste dag til at være det bedste menneske, jeg overhovedet kan være. Og det skal du have en kæmpe tak for. Det har åbnet utallige døre for mig i det liv, jeg lever nu, og det hele kan spores tilbage til dig og far. Her til sidst vil jeg gerne bede jer alle sammen om at rejse jer op og udbringe en skål for mor. Hun er den mest fantastiske kvinde, jeg nogensinde kommer til at møde. Så lad os fejre hende i aften. Jeg håber, jeg alle sammen vil vise hende den bedste aften i hendes liv. Tag hende ud for en dans. Snak med hende. Ha' det super godt. Og hvis I alle sammen kommer op og stå, så vil jeg gerne udbringe et trefoldigt hurra for mor. Og så er det de lange bagefter. Så jeg prøver at tælle ned, og så ser vi, kan tegne det. 3, 2, 1, go. Hurra, hurra, hurra. Og så er det lange. Hurra. Tillykke, mor. Du er fantastisk. Skål. Ha' en rigtig, rigtig god fest alle sammen. Jeg håber, I får en super god aften. Ja, jeg er sikker på, at I får en super god aften. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen igen. I må have det rigtig godt.
Hang loose.